Hvad er det, der bliver vådere og vådere, nu mere man tørrer? Et håndklæde. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video, hvilket bliver en julegave haul. Jeg har i hvert fald glædet mig til at filme den her video for jer, så jeg håber virkelig, at I tager godt imod den, og I kan lide den her video. Og hvis du kan lide den, så giv den et kæmpe like. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal se at komme i gang, for jeg har en del julegaver, jeg skal vise jer. Så lad os bare komme i gang. Jeg synes, vi skal starte med de sådan lidt store gaver, fordi jeg har godt nok også nogle små gaver indimellem. Og den første, jeg vil vise jer, det er... dette her, det er nemlig en rejse til Gran Canaria med min mor og min storebror. Min mor, hun har givet os den her julegave. Og jeg har aldrig været i udlandet sådan med min mor overhovedet, fordi at jeg bor jo i plejefamilie, så vi har ikke rigtig haft den mulighed. Men nu skal vi sørme til Gran Canaria i sommerferien, og jeg glæder mig bare sygt meget til at skulle rejse med min mor. Og hun har klippet og klistret alle de her ting på, så det er også bare mega sødt. Men jeg glæder mig seriøst så meget til, at jeg skal ud og rejse med min storebror og min mor. Vi har ikke rigtig, som sagt, haft muligheden for det, så jeg glæder mig bare sindssygt ubeskriveligt meget. Og mange tak for det, mor og mormor, som giver tilskud. Jeg glæder mig så meget. Den næste ting er en ting, som jeg ønskede mig rigtig meget, og det er det her LED-spejl, og det fik jeg af min storebror, og jeg elsker det så meget. Det er mega nice. Det kan sådan, på den ene side af spejlet, så kan den ligesom zoome 5 gange ind, eller hvad man siger, og på den anden side, så det er bare sådan helt normalt. Men det seje og smarte ved det her spejl, det er, at det har LED. What? Det her LED, sådan indbygget i spejlet, sådan rundt om. Det er ligesom det ringlight, jeg sidder med nu. Yes. Men det her, det er bare et spejl, og det er bare mega nice, og jeg elsker det. Og det er bare sådan mega nice, hvis man skal lægge make op, sådan uden man har det her ringlight tændt her. Så er det alligevel mega godt lys, og det er bare sådan indbygget i, og jeg er bare sådan, I love it so much. Også hvis man skal plukke øjenbryn eller noget andet, så det var perfekt. Så super duper glad for det her spejl. Så fik jeg endelig min egen harddisk, og den her harddisk, den, det ved godt, det ser lidt kedeligt ud, men det her, det er bare noget, jeg har ønsket mig sådan i meget lang tid, fordi jeg bare har brugt min plejefars harddisk hele tiden til ligesom at lægge videofiler over på, fordi der er ikke plads på min computer osv. Så jeg har fået en 2 terabyte. Hedder det terabyte, Philip? Okay, så har jeg i hvert fald fået den her harddisk med 2 terabyte, og jeg ved ikke rigtig, om jeg styrer på det derude, men det er sådan virkelig mange. Jeg tror, det er sådan, ja, det er 2000 gigabyte. Det er sindssygt meget, så jeg er så glad for den her. Den kan sådan have alle mine videofiler på den, og ja, den kan bare have alt på den, fordi der var så meget plads på den. Okay, den kan ikke have alt på den, men den kan have virkelig meget på den. Så jeg er super glad for den her, og den fik jeg min plejefar, min plejemor, og jeg er så, så glad for den. Så kan vi gå videre, hvad jeg fik fra min plejesøster og min fætter. Jeg fik nemlig denne lækre bog om blogging. Blog som de bedste hedder den, og den er faktisk publiceret af Gyldendal, eller hvad det hedder. Og den her bog, ikke? Jeg er allerede på side 93, og jeg har læst den i 2 dage i den, og ja, den er bare perfekt, fordi man får virkelig noget inspiration, og man får ligesom sådan en guide til, hvordan du også kan starte din egen YouTube-kanal, hvis du vil det. Også bare som nybegynder, men jeg har også fundet rigtig meget inspiration i den her bog, til ligesom at forbedre mine YouTube-videoer og så videre. Så ja, den har ligesom alle de der ting, hvad man skal bruge til blog. Det er både sådan blog på, du ved, sådan have din egen blog-side, hvor du skriver oplæg og så videre. Men det er også YouTube, og det er også Instagram, det er sådan alt muligt forskelligt. Så jeg har været super glad for den her bog, og jeg glæder mig bare til at læse den færdig. Jeg nåede sådan, du kan se, halvdelen, over halvdelen af den her bog, og jeg elsker den så meget. Og det var ikke engang noget, jeg havde ønsket mig, de tænkte bare, yes, Jasmin, hun laver YouTube-videoer, hun elsker det der med blogs og sådan noget der. Og så købte de den til mig, og den har bare været en succes. Så mange tak for det. Af min mormor, der fik jeg 500 kroner i denne kuvert. Og det går nok til opsparing af, hvad hedder det, rejsen til Gran Canaria. Fordi at jeg skal bare have lommepenge med der, og så skal jeg ud og shoppe, vi skal på markedet, og vi skal alt muligt. Jeg glæder mig så meget. Og så fik jeg også den her gymnasietro af min mormor. Og den her bog, den handler ligesom om det at være kristen og gå i gymnasiet, sådan hvordan man skal få det ud, og det ene og det andet. Fordi jeg er nemlig kristen, og jeg skal ligesom gå i gymnasiet næste år, så det er ligesom en guide til, hvordan man sådan overlever gymnasiet samtidig med, at man er kristen, fordi nogle gange kan man godt blive sådan lidt drillet eller noget andet, og der kan komme spørgsmål til en og sådan noget. Så yes, jeg glæder mig egentlig bare til at læse den her bog og ligesom få nogle tips og nogle gode råd til, hvordan jeg kan være kristen, plus gå i gymnasiet. Så kan vi lige få noget ud af verden. Det er over 1 kilo slik, fordi at jeg har fået en del slik i julegave, fordi jeg alle ved bare, at jeg tabte lige noget. Over 1 kilo slik til mig. Jeg glæder mig bare til at æde det. Prøv at tænke på, hvor mange der har rørt ved det der. Af min storebror fik jeg et Zalando gavekort på 150 kroner, hvilket jeg er mega glad for jeg kan godt lide Zalando, og jeg skal bare shoppe. Woohoo!
Min plejebror og hans kone og deres barn Majse, der fik jeg det her gavekort, bygavekort til Rønne. Det er vores lille by på Bornholm. Mange tak for det, det er jeg super glad for. Man kan altid finde noget i Rønne by, eller jeg går bare i H&M, og så kan jeg finde en masse tøj. Så. Af mine roomies på efterskolen, der fik jeg lidt forskelligt, og jeg fik det her lys, som jeg havde ønsket mig, og jeg elsker duften af det her. Jeg fik at vide, at de havde den her duft, men jeg elsker den. Det er sådan æble, kanel og noget andet, men det er bare sådan, det dufter bare jul, og det er bare mega kraftigt. Det er det her mærke Glade, tror jeg. Den her, den er bare det bedste lys nogensinde. Jeg glæder mig så meget til at tænde det, og dufte, og inhalere det. Jeg elsker det så meget. Så fik jeg den her mascara fra Maybelline New York. Lash Sensational Lash Multiplying Mascara, eller et eller andet. Og den her mascara, den skulle være rigtig god. Mange af mine veninder har den, og siger, at den er super god, så... Yes. Så fik jeg også den her Revolution, Makeup Revolution London Baked Eyeshadow, og den her Orange Creek palette, den har sådan lidt hvidt, den har lidt gråt, og så har den lidt blåt. Og jeg glæder mig egentlig til at prøve den her Orange Creek ud. Hvad jeg også fik af mine veninder, det er den her Basics af mærket. Det er en beauty blende, eller sådan en makeup sponge. Og jeg kan godt lide makeup sponges, så endnu en til min collection af makeup sponges. Tak for det, roomies. Lad os gå videre. Af en af mine veninder, der fik jeg det her par falske øjenvipper fra Depant. Og de er egentlig rigtig, rigtig fine. Jeg ved ikke rigtig, om jeg skal bytte det til et andet par, for de ser sådan lidt, sådan, du ved, store ud-agtigt. Jeg ved ikke rigtig. Jeg er ikke så vild med sådan kapuf øjenvipper, fordi jeg har allerede i forvejen ret lange og fyldige øjenvipper. Så det kunne godt være, at jeg skulle købe nogle lidt mere neutrale øjenvipper, eller naturale, hvad hedder det, naturlige øjenvipper. Men jeg er super glad for dem alligevel. Så fik jeg lots of random things from my mother. Og vi starter bare, fordi at der er en del ting. Vi kan starte med de her vanter, som er i sådan noget plus tingeling. Og de er mega random, men jeg kan virkelig godt lide dem. De er ret nice. Jeg elsker seriøst plus. Så fik jeg et par bløde hyggesokker. Og så fik jeg det her reindeer, eller rensdyr, eller hvad sådan noget her hedder. Og jeg elsker det her rensdyr, men vi har tænkt os at spraye det guld. Hun har også selv købt det nemlig. Og jeg håber virkelig, at det kan hænge på, du ved, det der guldmaling, spraymaling, fordi at den ville være ret cute som guld. Så fik jeg en masse guldting af min mor også. Jeg fik den her lille reindeer ophængningsudsmykning i guld selvfølgelig. Så fik jeg et kæmpe guldlys, bare fordi det er guld. Så fik jeg denne søde lille notesbog, som glitrer, glitrer, glitrer. Og jeg har den faktisk allerede i sølv. Den er også mega nice i guld. Og så den sidste ting, jeg fik i julegave. Alle de her gaver. Det er det lille juletræ med sådan nogle små søde kugler i. Guldkugler, of course. Og det er også for min mor, fordi hun ved, at jeg elsker guld. Og det er sådan set alle de gaver, jeg havde for julegave her i år 2016. Jeg håber virkelig, I nød den her julegave haul. Giv den her video et like, hvis du kunne lide den. Og så er der egentlig ikke andet at sige, end at gå ned og trykke abonner ned under dig. Gå ind og følg mig på de sociale medier, Snapchat og Instagram. Jeg hedder både på Snapchat og Instagram, Jasmine Daisy Lind. Jeg vil også have det store lille her. Yes. Og nu vil jeg egentlig bare sige tak for den her gang. Tak for, at I så med i den her video. Vi ses snart igen. Ha' det godt. Indtil da. Hej hej.